Jeg er Rasmus Paludan, frihedens soldat, det svageste beskytter, samfundets vogter, dagernes lys og partileder for Stram Kurs. Og jeg så frem til en rolig aften med andre medlemmer af rigsledelsen og pandekager, mens vi forbereder os på demonstrationen i Horsens lørdag. Imidlertid blev denne oase afbrudt af, at der er begået hærværk mod partikontoret, som jo også er mit advokatkontor. Det kan man se her. Det ser ikke så godt ud, men nogen har altså smadret ruden godt og grundigt. Og det er selvfølgelig trist. Det er klart, hvis det her blev begået mod Alternativets leder Uffe Elbæk, eller mod Pernille Skipper, eller andre på venstrefløjen, så vil der være ramaskrig og breaking news, men når det er patriotiske politiske bevægelser, der udsættes for det, ja, så er der total tavshed. Dog tak til Københavns politi for at rykke ud, og vi afventer nu, at nogen kommer og reparerer lidt på det. Faktum er naturligvis, at denne kriminalitet, personfarlige og hærværk forsøger at knægte os i vores kamp for at bevare Danmark som Danmark, men det vil aldrig lykkes, og vi vil altid fortsætte, indtil vi når vores endelige mål, som er sejr.